Hej, vi skal så lave en Excel tutorial om hvordan man finder sum, procent og laver en graf over det her data. Dataet handler om hvor mange penge vi bruger på forskellige udklædningsting i de 3 måneder, januar, februar og marts. Først skal vi finde summen. Summen finder vi ved at skrive lig med. Så kan vi enten klikke på cellerne eller skrive deres navn. Og hvis vi klikker enter, får vi så summen. Det her gør vi med alle cellerne. Man skal så huske at skrive plus mellem de forskellige tal. Nu har vi fundet de summe. Nu finder vi summene af hvor mange af de 3 ting for hver måned. Så hat, næse og truthorn, hvor meget det bliver solgt for hver måned. Så for januar måned sælger vi for 840 kroner af de her 3 ting. For februar måned sælger vi 1120 kroner for hver af de 3 ting. Og for marts måned sælger vi så 933 kroner for alle de ting. Nu finder vi så summen af hvor meget der bliver solgt for i alt over de 3 måneder. Det er altså 2.893 kroner der bliver solgt for i alt. Nu skal vi så finde procenten af den del at der bliver solgt i alt. Så vi skal finde den procentdel hatte udgør af det totale salg. Så først ser vi 702 kroner, som er det der blev solgt for af hatte, divideret med 2.893 kroner, som er det totale salg. Nu får vi 0,24. Det skal vi så gange med 100, og så får vi vores procentantal. Så det udgør så 24,26547% af det totale salg. Nu skal vi finde det totale salg af, eller nu skal vi finde den procentdel næse udgør det totale salg. Her gør vi det samme. Det er altså 42%. Og nu er det hvor stor en procentdel truthorn udgør. Nu har vi fundet de 3 procentdele, og nu kan vi finde procentdelene af hvor meget der bliver solgt for hver måned, og hvor stor en procentdel de månederne udgør det totale salg. Og det er på samme metode. Først dividerer man 840 med 2.893, og så gange med 100. Først får vi 29% for januar måned. Så får vi 38,7%. Det er det salg februar måned udgør. Så får vi 32,25%, som er det procentdel marts udgør. Og nu skal vi så lave et diagram over de her dataværdier. Først vælger vi de data vi vil have med i vores tabel. Så går vi herop i toppen og klikker på indsæt. Går ind på søjlediagram og vælger en af de 2D søjlediagrammer, det er helt ude til venstre. Nu har vi så et søjlediagram, der viser de forskellige måneder og hvor meget det bliver solgt af hver ting. Det her søjlediagram er meget godt, fordi det viser præcis hvad der bliver solgt af hver måned og de forskelle der er i tingene for hver måned. Så for eksempel kan vi se at næser, der bliver solgt ret mange næser i februar i forhold til de andre måneder.